Godt. Jamen, jeg vil nu snakke om den nære astronomi, som, som jo er en af eksamensspørgsmålene i der de ting, der har jeg været igennem. Og den nære astronomi er som sagt anderledes end de andre, hvor det er svært at bruge, eller der er ikke så mange punkter til superteori delen, men hvad der er, det er at kunne tegne, og kunne tegne godt. Så I skal både være i stand til at øve i at lave de rigtige tegninger, og I skal også øve i at kunne forklare det med en globus og nogle andre ting. Så det er også noget, I skal forberede derhjemme. Men lad os nu prøve at se. Den her astronomi, jamen der har man, der er det jo så her, hvor vi skal forklare forskellige fænomener fra hverdagen ud fra en, ud fra en model af, hvordan jorden og månen drejer rundt i løbet af årets gang. Så man kan starte med årstider her. Her har vi solen, og så har vi jorden, som drejer rundt om solen. Så så vi har jorden her. Og så er det sådan, at jorden har en rotationsakse. Og det er sådan, at den her rotationsakse, den hælder 23,5 grad i forhold til ekliptikas plan. Ekliptikas plan er det plan, som jorden den bevæger sig rundt i, altså det er baneplan, der er for jorden og solen. Og alle de andre planeter, de er også i det samme plan, ekliptikas plan. Og det skyldes sådan set, at solsystemet blev skabt af en roterende sky, og i den sky, den roterede sig rundt, og det var så, den blev så en flad sky, og så langt det meste af stoffet, det blev til solen, og resterne de klumpede sig sammen til at blive planeter, som så fra den her roterende sky, og det blev så til jorden blandt andet, og derfor så ligger alle planeterne i den her sky, i det her plan. Godt, men lad os se. Men så er det sådan, for de forskellige planeter, der er det, at de har en forskellig, altså rotationsaksen ligger forskelligt for de forskellige planeter, og for jorden, der er det, at aksen her, den hælder de her 23,5 grad her i forhold til op og ned. Hvis den ikke hvis den var 0, den her vinkel her, bare var lige op og ned, så ville der ikke være nogen årstider. Der ville ikke være nogen forskel på sommer og vinter. Men lad os nu prøve at se. Når du nu drejer rundt på den her måde, så er det sådan, at rotationsaksen, den sidder fast. Rotationsaksen peger altid mod nordstjernen. Så den her rotationsakse er altid det samme sted. Så hvis jeg skulle tegne her, at det her der havde det solen, så skal den ligesom bevæge sig rundt sådan her, at rotationsaksen peger det samme sted, sådan her. Hvis jeg nu gjorde sådan her, så det er ikke sådan, den gør. Den peger det samme sted her, hele tiden. Så den har fast rotationsaks. Og ja, så det er sådan, det går. Så sådan der. Så. Og når det er sådan, at rotationsaksen peger ind mod solen, så har vi sommer. Og herover har vi vinter. Og så herover, der har vi så efterår, og her har vi så forår. Den her system her. Det er så, hvordan det er. Så, men hvorfor er det så, at vi har årstider? Herovre. Jamen, der kan man se, at forklaringen ligger i de her 23,5 grad. Så der er to argumenter, altså for grunden til, at vi har årstider, skyldes af rotationsaksen hælder 23,5 grad. Og det giver to effekter her. Og de til sammen her laver en pil hernede, hvor der står årstider. Så den ene grund er den anden grund, og det giver så årstiderne. Men det skyldes faktisk den samme effekt her. Og hvad er det så, der sker? Jo, fordi den hælder, så får vi både det her med, at længden af dagen ændrer sig alt efter, hvilken årstid vi har,
Og det vil sige, at om sommeren, der er solen længere tid over horisonten. Det er den ene ting, og det er med til at varme jorden op og så videre, og så bliver det varmere. Den anden ting er, at solen den kommer højere op på himlen, det er det andet argument. Det skyldes begge to, de her 23,5 grader. Og så er det sådan, ja, hvordan det? Hvordan skal vi forstå, at længden på dagen bliver anderledes, alt efter hvilken årstid vi har? Jo. Lad os prøve at se på det. Her der har vi solen, og her har vi jorden. Og det er jo sommer for herover, fordi at jordens rotationsaks peger ind mod solen. Så vil der være skygge. Nu er det svært at tegne med en sort tus. Det findes ikke. Vi tager en lilla tus. Eller, det er ikke engang en tus, det er en. Så vil der være på den side, der vender væk fra solen, der vil der være mørk. Mørk, det her med det lille. Og hvis man så bor heroppe, så kan vi se det. Mange ser det her. Ja, men i hvert fald, hvis jeg nu tegner her, det er, hvis vi bor i Danmark, så bor vi der. Og så er det, at når vi så drejer rundt, den her drejer rundt om sig selv, det tager 24 timer. Og så vil der så være nat, og så når vi når dertil, så vil det blive, så vil solen stå op. Og så vil solen stå op, stå op, og så efter tid, så vil det blive mørke igen. Men I kan godt se, når vi nu drejer rundt, så er der en stor del af turen her, så er der ikke ret meget, altså der er mere tid, hvor solen er over horisonten, end når den ikke er. Mere tid med dag, end med nat. Det vil sige, vi har det her fænomen. Sommer, som giver noget sommer, at jorden og så videre bliver varmet mere op, fordi at vi har en mere tid med lys. Det må være med til at påvirke vores årstider. Hvis vi så tager den anden side her, et halvt år efter, og vi stadig er på den samme breddegrad her, så kan I se her, herover er der lys, og så bliver det mørke derefter. Så det er længere tid, hvor vi er i mørke, og nu er det blevet vinter. Man skal både være i stand til at forklare det med den der, men man skal også være i stand til at forklare det med en gås. Og det kan man gøre. Ja, man gør. Okay, det var det ene argument. Det andet argument her, solens højde på himlen. Lad os prøve at se. Hvis nu jeg tegner, her er det stadig, altså her er det sommer, vinter. Hvis jeg nu er her, stadig er på den samme breddegrad, og så der, jamen så vil jeg se, at solen, den vil være, det er det, vil ryge ned i min knop. Altså solen, den rører faktisk lige på. Boom. Så jeg vil se, at solen er højt op på himlen. I modsætning til, vi laver den samme breddegrad her, ikke? Nu tager jeg den lidt større. Så der. Hvis jeg står her. Nu er det blevet vinter, og når jeg ser på, hvad bliver nu varmt? Nu er det ikke min knold, der bliver varm. Nu er det næsen, der bliver varm, ikke? Når man laver den her, når man skal forstå det ikke, så den her sol er jo kæmpestor, og der er meget lang afstand og så videre. Men man kan godt se, at man skal se næsen her. Nu er det næsen, der bliver varm. Så han vil se, at solen den står lavt på himlen. Okay, så lavt på himlen og højt på himlen. Nu ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal tegne det. Så hvis den her, han ser, at solen den rører lige ned. Så hvis nu tegner solen med en solstråle her, så vil det ramme et areal lige ned her. Mens hvis man tager det fra siden af, så vil det blive et større areal, der vil blive varmet op. Ligesom med en lommelygte, hvis man lyser på lige ned, eller man tager den fra siden. Hvis du går lige ned, så er der det, at solstrålen bliver mere koncentreret. Man snakker om strålingsintensitet, og det vil sige, hvor meget stråling der man har, eller hvor meget watt per kvadratmeter der er, altså hvor intens strålingen er. Og hvis arealet bliver større, som det gør her,
at der er mindre stråling per areal, altså mindre watt per kvadratmeter, så er stråling ikke lige så intens, ikke lige så koncentreret. Og så føles det ikke lige så varmt. Det er ikke lige så varmt. Det varmer ikke lige så godt op. Og det er, hvad der er pointen ved at rejse sydpå, det er, at hvis man kommer ned mod ekvator, jamen så er solen højere op på himlen, og derved så bliver solens stråler mere koncentreret, og man skal have mere solvand på, og det bliver helt taget varmet mere op. Så der er altså både det der med, at solen er længere tid over horisonten, og solen kommer højere op på himlen, der giver årstiderne. Så det var forklaringen til årstider. Og så går jeg lige herover og snakker om månens faser. For det hører jeg også med. Det er sådan, at vi har det, at hvis her har vi solen, her har vi jorden, og så hvis jeg så tager, nu bliver den lige grøn, jorden her, og så bliver månen, den bliver hvid. Hvis jeg så er her, jamen hvor vil det så være lys, og hvor vil det være mørke på? Jamen der vil være mørke her. Er det muligt at se for jer? Det her stykke, der vil det være mørke, og det vil sige, når jeg står og kigger på månen, så vil jeg se en halvmåne her. Hvis den er over på den anden side, så vil jeg også se en halvmåne. Det er også en halvmåne. Men hvad har vi her? Er det en tiltagende eller en aftagende? Jo, når månen den rykker herop, jamen så vil den så være her. Og så hvis jeg står og kigger på den der, så vil jeg se en fuldmåne. Så hvad jeg har deroppe, det må være en tiltagende, fordi den bliver mere og mere fuld. Og månen drejer jo mod uret. Alt man drejer mod uret. Det her drejer også mod uret. Og jorden drejer også mod uret om sig selv. Alt er mod uret. Så det har det. Så den her tiltagende, og så fuldmånen her, og så aftagende, og så her, der vil der komme en ny måne. Men nu er det svært at tegne det rigtigt. Jeg har tegnet det sådan, så månen den hælder den her, hvis nu det var sådan, at månen lå i ekliptikas plan, så vil vi have jorden her, og så vil vi have månen her, og så vil den skygge op, og så vil der være en skygge her. Der er man også tegne det. En skygge her. Og på den måde, så vil der være en solformørkelse lige her. Hvis månen var over på den anden side, så vil jorden lave en skygge. Og den skygge, den vil være større, fordi den er jo... Jorden er større. Så nu vil månen være i skygge, og så vil vi have en måneformørkelse. Solformørkelse, måneformørkelse. Det gør den, og det sker, når månen er mellem jorden og solen, og i ekliptikas plan. Og 14 dage efter, så vil det ryge herover, og så vil det være en måneformørkelse. Så 14 dage efter, fordi månen tager cirka en måned at dreje rundt om jorden, så fra her til her, der vil gå 14 dage. Så vil det have det ene og den. Men herop, der har jeg forsøgt at tegne det sådan, så det her plan hælder lidt i forhold til ekliptikas plan. Så lysstrålerne her, de ryger ind under, så månen skygger ikke her. Så månen skygger ikke for lyset, så derfor så har vi en, så ser man kun månens bagside, og man snakker om en ny måne. Man kan ikke se noget. Hvad siger du? Ændrer den sidste måne, der er skygge på den fjerde side. Ah, godt. Tak skal du have. Det er rigtig godt, hvis jeg siger noget, der er forkert, så vi kan rette det. Så ser man kun den mørke side, det hedder nymåne. Hernede, der er det sådan, at skyggen fra jorden, den rammer ikke, fordi den hælder, den er lidt under. Så ser man kun, så ser man fuldmånen. Ja. Godt. Og Christoffer skal slå sin mikrofon. Så er vi herovre.
Hvis der så er, men så er det så spørgsmålet, hvor lang tid, og det er helt klart hardcore siden af sagen her, at kunne forklare, hvorfor er det, der går et halvt år mellem en halvt år mellem en solformørkelse og så en solformørkelse igen. Og det kan man se på den her tegning her, at, og nu er det svært at tegne, så derfor vil jeg også vise det på anden måde, men hvis vi har jorden her, og den her, så hvis nu her, der ligger vi på linjen, det er det, jeg forsøgte at tegne. Her, der vil månen, månen vil være mellem jorden og solen, og i ekliptikas bane. Så har vi en solformørkelse. Et halvt år efter vil den være herovre, der vil være jorden her, og så vil månen være her imellem her, og så vil vi igen få en solformørkelse. Så der går et halvt år, og der går et halvt år fra den ene solformørkelse til den anden solformørkelse. Men man skal være det rigtige sted for at kunne se det. Så det er ikke, det er, man skal være det, fordi den skygge er en lille bitte skygge, der lige rammer et lille sted her. Men hvis man rejser efter det, så er der solformørkelse hver halve år. Og 14 dage efter, er der en månformørkelse. Og lad os prøve at se, hvis jeg nu lige skulle tegne det her, og hvis jeg nu skulle forklare det her med, hvorfor der går et halvt år. Lad mig sige, hvis nu månens plan lå i ekliptikas plan, så ville vi have måneformørkelse her, og en måned efter en måneformørkelse igen. Det der er solen, det her månen, det er jorden. Men det gør der ikke. Den smutter lidt op og ned. Så herover, hernede, der har vi en nymåne, herovre har vi en fuldmåne. Den skygger ikke. Men så kan I se her, hvor jeg nu drejer rundt her. Hvis jeg nu går herhen, så bum, så ligger de på plan. Nu ligger den i planen, og så har vi solformørkelse. Og igen sker der ingenting. Den er over, under, over, under. Og bum, herover. Hvis jeg skal se på kameraet, men herovre, der ligger de på landet. Og fra her til her er der gået et halvt år. Så det er sådan, man kan forklare det. Hvorfor er det så, at man kan se måneformørkelser mange steder, men solformørkelser kun nogle få steder på jorden? Jo, det skyldes, at når vi skal have solformørkelser, så er månen lille. Og den laver en lille skygge, som lige rammer, hvor man nu end er på jorden. Men når vi er et, men hvis månen er derover, så er det jorden, der skygger. Og jorden er jo meget større end månen. Den laver en stor skygge. Og derfor så er det rigtig nemt. Ja, så er det meget hyppigere, at det lige præcis sker, at man kan se det. Altså der. Ja, fordi jorden laver en større skygge, så er det nemmere, og dermed hyppigere vil det ske, at man kan se det på den her måde. Ja, så er der nogle få andre ting. Det her med polarcirklen. Polarcirklen er sådan, at hvis man bor nord for polarcirklen, eller ved polarcirklen, der er det sådan, at hvis man bor på polarcirklen eller over polarcirklen, når det så er sommer, så er det sommer, så går solen aldrig ned. Altid lys. Så man skal bare herop, så er der altid lys. Og når det så er vinter, så er der aldrig dag, så går solen aldrig op. Det er det her. Og så er det her med, ja, der er også et andet ord. Hvis lyset ryger lige ind i gjolden på en, og solen er lige over hovedet på en, lige over, så hedder det, at solen er i zenit, staves med sæt. Så er det her, de forskellige ting. Det her, hvor at rotationsaksen peger helt spot on her, det hedder sommersolhverv og vintersolhverv, altså hvor det lige er helt skråt hen. Og så er det her med, at på det her tidspunkt her, det hedder så efterårsjævndøgn og forårsjævndøgn. I kan høre det med ordet jævndøgn. Det betyder, at nat og dag er lige lang. Og det ser man netop her, fordi
Ja, nu kan jeg jo ikke tegne det, men alt det, der vender væk fra solen, det er i mørke. Så hvis solen er, altså hvis nu er her, solen er der, og den lyser, og vi har rotationsaksen, den peger den der vej. Her er vi solen, peger den her vej. Så alt, hvad der er her fra den her side, det er i mørke. Så når den her drejer rundt, så vil det være præcis 12 timer i lys, 12 timer i mørke, osv. Så her der har man, det er det efter os jævndøgn. Det samme vil ske et halvt år efter med forårs jævndøgn. Jævndøgn er, at der lige er at nat og dag er præcis lige lang, og det sker kun 2 gange om året. Det var det.